Jeg snakker klar. Jeg stiller sig fri. Han får en spil. Han får en spilning fra Messi. Og hvad sker der? Nej! Hvad i hele? Hvad sker der med den tosse? Han løber rundt med bolden. Han er syg, han er syg, han er syg, han er syg, han er syg. Han er snudder. Det er smart så meget slud der. Petersen. Petersen, rødt kort. Rødt kort til Petersen. Nej! Jo! Jo! Se! Se, se, se. Tag den, den og den og den. Og vent, jeg dommer, det må jeg sige. Eller... Ja. Yeah. Men du har i hvert fald rødt kort. Væk. Smut. Smut pomfrit.